Se, nu har jeg taget tre hunde med ind i manegen. Jeg vil ikke sige deres navn, for så reagerer de på det. Men jeg har taget tre hunde, to små og en stor hund med ind i manegen. Det I kan gøre, det er, at du kan jo ikke gøre det her hjemme i din have. Det er jeg helt med på. Men i vores gæstebøger, gæstegrupperne i jeres byer, der omkring hvor I bor, der kan I gøre nøjagtigt det samme. Det vil sige, at du har egentlig tre figuranter, du mangler bare tre mennesker. En ved hver hund, ikke? Så gør man det samme. Det er det samme, man skal til at gøre nu. Forestil jer, at der er mennesker, der står med de tre hunde her, ikke? Og så er der selv, der går og træner med din egen. Sæt mig nu. Godt dog. Det, jeg gør nu, det er, at nu begynder vi at lave godbidder på de hunde der i Chablis. Så giver vi de der godbidder. Og så venter jeg lige og ser, hvad det er, hun gør. Jeg træder på hende, altså på snoren, lige så stille og roligt. Den er kort. Og så siger jeg til de andre et ord, som de godt kender. Og så begynder de at lede efter nogle af de her godbidder. Det, jeg vil have hende til på den lange bane, det er, på den lange bane, det er, at hun egentlig bare går i Josefia sammen med mig. Hun kan godt kigge lidt efter dem og kigge lidt på mig og få en godbid af mig og de her ting.